optage en video, og så vi 2 ratter der lige ind i hinanden. Det er sygt. Vi var bare nede i Masby. Sammen med hans seer, men lige nu der har vi klippet hans fra, så vi synes bare, at vi gad at vise det. Ja. Han kan måske også opdatere jer, når vi er nede i Masby. Så, ses. Så vi klipper lige fra. Hey guys, vi er tilbage igen, og der er noget pukkestof her ved den her kæmpe sten. Så vi ja. Så vi skal lige her. En ged. Jeg fik et pukkeæg. Skal vi lige se, hvad det var for et pukkeæg? Hov. Det var et fum. Så vi skal bare lige ned for at køre lidt, finde nogle Pokémons. Hey, så er vi nede i Masby. Ja, faktisk. Det mørke, det er Masby. Masby. Og så er floden her, så Jeg skulle lige over have en lydkart. Så kører vi lige ind til dig endnu. Ægte udkøb. Men i hvert fald, der er noget pukkelstof herovre ved en havmand-ting. Ja. Så vi skal få fat i en masse ting. Holy shit, man. Holy shit. Men i hvert fald, vi holder opdateret, hvis vi finder noget spændende. Og en moonkar. Eller en moonkar. Ja, det skal vi have. Så vi klipper lige fra til vi er der. Hej. Vi fandt også nogle mooncars, men de blev taget. Der er en her. Der vil jeg have. Nej, mig. Jonas, jeg var godt. Mig vil. Hold kæft, det er for lille, mand. Den her moonkar er lidt lille. Alexander, hjælp lige lidt her. Hjælp lige lidt. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Her. Recording. Så er vi tilbage. Alexander, skal I bytte? Skal I bytte? Nej, nu skal du lige huske at se, hvad du kører, ikke? Alexander, hvordan er ikke irriterende at høre på? Find dog en anden en, der er nogle stykker derovre. Kan du hjælpe med at få fat i en? Hvad? Så kommer jeg tilbage lige om lidt. Hey guys, vi er tilbage. Vi kører på moonkart, så Alexander, fuck this. Recorder du? Okay. Ja, jeg er på midterpunktet. Det har jeg allerede været. Okay, vi skal op og have lidt. Hey, du må lave parallelpag. Er det en pakke med lær i? Med et mælk. En ko med mælk. Siger. Hvad? Nå. Ja, shit. Fucking recorder. Alexander, prøv lige at blive her.
Alexander, jeg sætter så en chip ind. Hvor? Det. Alexander, jeg har slet en af de der lyserøde ting i støjen. Ja. Har du fået sådan en? Ja, det fik jeg i mit level 8. Er du level 8? Ja. Okay, fedt. Jeg har da smidt den ind så. Hvem? Nej. Ja. Hvem ellers? Ja, der er lige spawnet en Rattata her. Ja, som jeg lige... Hva? Ja? Jeg brugte et Lucky Egg. På hvad? Ved du hvad et Lucky Egg er? Ja, men jeg spørger på hvad har du brugt det på? Lucky Egg, Jonas. Det gør så, at jeg får mere XP. Ja. Så altså det her område. Ja, hvad ved du? Jeg får mere XP. Øh, 200 XP. Hey. Alexander. Ja. Er det ikke mega varmt? Jo. 2 sekunder, vi kommer til... Ja, jeg skal lige have min jakke af. Guys, så jeg kommer tilbage lige om lidt. Recording. Så er vi tilbage. Og nu bare med det fucking pukkelut. Halløj. Kan du tage pukkelut? Fucking pukkelut. Kunne du tage pukkelut? Alexander skal også bruge min Refinder, eller hvad end det er. Hvorfor har jeg den ikke? Får man ikke sådan en for hver level? Der er en Zubat her. Her. I mega højt level. Wow! Den er i level 96. Fuck, man. Alexander, den flyver ovenpå dig. Jeg kaster med pokeballs på dig. Oh my god, level 43. 43 Zubat. Yeah. Refinding for your Zubat. Jeg er fucking glad. Ouch. Hey you. Trafik. Hvad? Jo. Ouch. Tak for et lidt ryglæn. Tak selv. Du mener selv tak. Alexander, skal vi køre en lille tur? Jeg smutter. Kom, Alexander. Why? Jonas. Hvad? Because what? Doing? Oh shit. Guys, they're crazy. Oh, ouch. Alexander? Hvornår udklækker dit æg? Jeg tjekker lige. Okay, vi skal køre noget mere, Alexander. Lad os køre rundt over det hele her. Nej. Alexander.
Der er smuttet! Ja, Pokestop. Ah, Pokestop. Oh yeah. Alexander, jeg kan nå Pokestoffet herfra. Fuck ja, man, Alexander. Vi skal køre derover igen. Jeg tror, der er kommet... Nej, der er ikke kommet noget nyt. Jonas, jeg er fandme kommet til at køre baglæns. Vi kører baglæns derhen. Hvorhen? Altså hen til Møn. Fuck her, man. Fucking, jeg kører. Og jeg spiller. Og kører baglæns. Her, mand. Hvor fin en Sparrow. Okay, hvis du mener det. Okay. Hey, hvor er den Sparrow? Hey, Sparrow, er du bag mig? Alexander, jeg bliver nødt til at vende mig om. Hvor er Sparrowen er der? Alexander, fuck, jeg kan ikke få den her Pokémon. Fucking Sparrow, man. Fuck, vi laver trafik bare ved at spille Pokémon. Fuck. Alexander, gør du noget? Hvad skal I gøre? Sig noget til den. Hvad gør I, Jonas? Jeg bruger lige mit bær. Ja. Nu elsker der den nok mig mere. Gør den ikke det, når jeg giver den lidt bær? Pokémon. Så der er større chance for at få dem. Er der Magikarp? Sløret, mand! Syret! Fucking Sparrow, man. Fuck, man. Alexander! Wait a second, Pokémon. Men det er da ikke lige en lortesparrow. Fuck. Fuck ja, Alexander, ved du hvad? Jeg kan kun spille i 2 timer! Jeg kan kun spille i 2 timer! Der er kun 15%! Ja! Du kan ikke engang spille en time, så. Jo, der står til 2 timer. Kan på Mooncast? Nu i lommerne med telefonen. 2 sekunder. Jeg skal først lige have fanget den her Pidgey. Og så må det være det for den her episode. Alexander, vent lige lidt! Jeg skal altså fange mig en Pidgey! Alexander, jeg fanger mig en Pidgey i level 42 lige foran dig. Jeg kunne ikke gøre det. Hvad?
ikke køre galt. Hvorfor? Fordi der er dæk. Men vi kan lave trafik. Hvordan? Køre galt. Ja. Så, det var alt for denne video, så men jeg skal altså også passe lidt på. Så jeg vil sige bye bye. See you tomorrow.